Hej med jer. Jeg hedder Christina Skov Madsen, og jeg glæder mig super meget til at komme og holde foredrag for jer. Jeg skal blandt andet fortælle lidt om, hvordan det kan lade sig gøre at løbe 7 maratoner på 7 dage på 7 kontinenter. Og så vil jeg også fortælle om nogle af de andre verdensrekorder, som jeg har været så heldig at slå. Og så kan I høre lidt om, hvordan jeg er nået dertil, hvor jeg er i dag, med sådan særlig fokus på, hvad der foregår herinde. For det er noget af det, jeg er enormt draget af. Hvem er jeg, når alt det fysiske det er skrællet af? Hvordan kan man arbejde med sit mindset? Så foredraget er også for dig, som ikke er totalt super duper løber eller sportsidiot, som jeg er. Men forhåbentlig kan du også bruge nogle af de mentale strategier, som jeg bruger til daglig. Vi ses.